Velkommen til FarmLog. Nu vil jeg gå ind og vise, hvordan man finder alle de registreringer frem, man har lavet. Man går ind på FarmLogs hjemmeside, går ned i behandlingslisten, og her kan man så se, hvor mange genbehandlinger der er på farmen. Man kan se, hvad for nogle der er overskredet, hvad for nogle der skal laves i dag, og hvad for nogle der skal laves i morgen. Så har man hele tiden overblik over, hvor mange genbehandlinger man har på farmen. Så siger jamen, herinde kan man også gå ind og slette eventuelt og sige, jamen den her, den er sådan set behandlet. Så kan man slette den. Man kan også gå ned i behandlingsloggen til venstre i menupunktet, og så får man et totalt overblik over, hvad der er lavet af registreringer i hele perioden, man har kørt med FarmLog. Og man kan se, om de er både de døde eller de aflevet, eller om der er lavet fodermedicinering på hele farmen, og man kan se, hvem der har lavet de forskellige registreringer, og hvilken dato de er lavet. Hvis man ikke ønsker, at andre skal logge ind og se i systemet, jamen så kan man for eksempel hver måned udskrive sin behandlingslog og sætte det ind i sin mappe, og så kan man altid vise det frem, og så kan man dokumentere 100% hvad der er sket på farmen siden sidst. Hvis du har spørgsmål, er altid velkommen til at kontakte os per telefon, eller gå ned i support og skrive os en mail, og så vender vi tilbage til dig hurtigst muligt. Tak fordi du så med.